Har du ondt? Videre. Det må se pisse sjovt ud. Det er den der. Jeg kommer ikke tættere på. Flop! Kom. Flop! Ej, min bukse, de... Vi dækker bagved dig et skub. Flop! Hej, Tove. Nej jo. Du kan godt tro på det. Tro på det. Det var faktisk ikke engang Ej, jeg venter til en anden dag. Det er lidt tyndbenet, undskyld, er det ikke det? Ej, men ej. Ja. Jeg kigger lige ned i nogle formiddag. Det er fint nok. Ja. Du har lovet dig selv. Kom så. Og der er Max på den her. Ja, jeg tror også, hun er klar. Sådan. Jeg har også lyst til det der. Du har svømmet i først? Nej. Jeg tror, det er hårde falde på. De små skavanker, man har. Jeg er satme ikke så god til at lukke. Men man har jo hele tiden den der at have klare sig til. Jo. Jeg ville jo ellers tro, der var så dybt, men det er der jo ikke. Og når der er så dybt, så bliver det sådan også rigtig men han kan jo ikke. Han har jo ikke langt. Altså, man kan jo aldrig nå ikke med den, vel? For anden på den første. Ja, det er en fordel at være tynd og langben. Vil du prøve? Du vil gerne tage en tur først, før du lige må rende hurtigt over. Har du lyst til det? Du skal skynde dig, for du skal nå det før Jette, hun bliver, eller hende, hun smutter ind.